Hej allesammen! Jeg føler mig lidt nøgen, så... Hej allesammen! Guldtjæben her. Jeg havde altså nogle tanker, som jeg virkelig gerne ville ud med, og ja... Jeg kan ikke lide sådan at lave updates-video, men lidt ligesom lektier, så skal de altså laves. Og jeg vil virkelig gerne bare komme med en update på, hvad der sker med kanalen, og hvad ellers der er her, som I bør se frem til, lægge mærke til, blive advaret om, kig under seng. Så lad os bare komme i gang med emnerne. Som I nok har lagt mærke til det, så har jeg udgivet en del tagerstyringen her i år. Hele 3 videoer. 3 er mange. Og hvis I også har lagt mærke til det, så er der cirka en måneds mellemrum mellem de forskellige tagerstyringen. Og jeg vil virkelig gerne køre på det flow. Så fremover, hver måned, så vil der i hvert fald komme sådan cirka 1 tagerstyring om måneden. Og jeg har allerede planlagt som resten af året, hvad for nogle tagerstyring, som der kommer op med hver måned. Det skal man også lige sådan forstå, at det er cirka 1 gang om måneden, som i at det ikke er hver første fredag om måneden, det er ikke hver sidste søndag om måneden, det er på et eller andet tidspunkt i den her måned, så hvem ved, den næste tagerstyring kommer måske i slutningen af august, og tagerstyring bagefter kommer måske i midten af september. Altså, det ved man ikke, men omkring hver måned så kommer der en tagerstyring. Men det betyder så... Ja, hvad blev der af top 7? Hvorfor har jeg ikke lavet en top 7 i lang tid, når jeg kunne lave tagerstyringen? Og ærligt talt, jeg synes ikke, det er så sjovt at lave dem i forhold til tagerstyringen. Jeg kan godt lide top 7 videoerne, jeg kan godt lide resultatet, jeg får ud af videoerne, men når jeg ser på seertallene, og inden I begynder at gå i tasterne med, at Mikael tænker kun på YouTube views, så nej, jeg tænker ikke kun på views, jeg tænker bare, det arbejde, jeg arbejder på mine anmeldelser kontra mine top 7 videoer, så kan jeg se, at der er flere, der har interesse for at se mine anmeldelser. Og så derfor synes jeg, det er lidt mindre sjovt at arbejde på en top 7 video, hvis der ikke er nogen, som der har interesse for dem. Jeg ved, der er en del fans, der savner mine top 7 videoer, og jeg vil prøve at se, om jeg kan smide en top 7 video ind. Det vil så betyde, at den top 7 video vil erstatte denne måneds tagerstyringen jo. Men så skal det også være en virkelig fed top 7 video. Det skal være en top 7 video, som alle gerne vil se. Også dem, der elsker at se mine anmeldelser. Den er ikke så tung den her, men den er lidt svær at holde samtidig. Nu tænker I sikkert, jamen hvad så med alle andre videoer? Er det kun top 7 og tagerstyringen, som du så vil lave? Og kort sagt, ja. Nogle gange har jeg forsøgt at smide noget ind imellem, bare for at fylde hullet ud mellem, altså anmeldelser og top 7 videoer. Og jeg kan se, at de ikke hjælper så meget. Men det er nok også fordi, at jeg heller ikke bruger så meget tid på dem, fordi jeg fokuserer mig faktisk på de videoer, der betyder noget for mig. Hvis der absolut skulle komme en video mellem top 7'erne eller tagerstyringen, jo, men så bliver det nok en stor sketch. Noget, som jeg virkelig sådan har tænkt, det skal jeg leve, og så vil jeg også bruge mere energi på det, jo. Så det er ikke nogen halvfærdig stream highlight. Jeg havde faktisk tænkt mig at lave en stream highlight, dengang jeg spillede 50 Cent spillet, men jeg følte ikke, at det sådan ville se så godt ud på min kanal i forhold til alt det andet arbejde. Især nye følgere, som der sådan tænker, åh, hvad bliver næste video? Så bare stream highlights jo. Så jeg vil fokusere mere på at lave det content, som jeg synes er sjovest, hvad mine seere synes er sjovest, og så det, som jeg helst vil bruge mest energi på. Så regn med, at jeg nok vil fokusere meget på altså min top 7 til styringen, og så hvis der absolut kommer noget ind imellem, så er det noget, som jeg har brugt cirka lige så meget energi på at lave som de andre videoer. Måske en smule mindre, men ikke noget, som der sådan er halvfærdigt som stream highlights eller små let's plays. Hvem mindre det er Jammo, der klæder dem, fordi han gør et fantastisk arbejde. Gå ind og følg Jammo på Twitter og på DeviantArt, eller hvor ellers han har nogle social medias i hvert fald. Han er en fandens dejlig gut der, som jeg synes altså fortjener mere kærlighed jo. Gå ind og følg ham. Med det sagt, så tænker folk sikkert, jamen, hvad så med, at du liker på Twitch-videoer? Ja, de er også færdige. Jeg mener, jeg har aldrig kunne lide at leve dem, men jeg ved, at jeg får et par flere seere, muligvis fordoblet min seertal, når jeg egentlig har annonceret på YouTube, at jeg er live jo, men
Nu synes jeg altså, at det kan godt stoppe nu. Nu er lejen færdig. Nu tror jeg nok, alle ved, at jeg har en Twitch. Og hvis I stadig ikke ved, at jeg har en Twitch, eller hvis I stadig ikke har followet mig, så gør det nu, for jeg kommer ikke til at annoncere længere på YouTube, at jeg er live på Twitch. Medmindre det er et jubilæumstream eller et eller andet. Noget meget vigtigt i hvert fald, ikke? Men ellers lige nu, nej. Ikke nogen updates, fordi jeg har i hvert fald set dem som spam-videoer, og jeg tror nok, at algoritmen på YouTube, de nok også har set dem som spam, så... Jeg vil helst gerne være på god fod med YouTube lige nu. Jeg har lidt den forestilling om, at jeg har jo tænkt at bede folk om at trykke på ringklokken, så de ved, at jeg altså uploader en ny tastyring, fordi der går så lang tid mellem dem jo, ikke? Og så når de ser, at jeg uploader endnu en video, hvor jeg er live på Twitch, så kan jeg godt se, at der er nogen, som der måske har droppet klokken igen jo. Så derfor så beder jeg om at klikke på den klokke en gang til, fordi nu er det slut. 100% jeg har slået op med Twitch-videoerne, og vi snakker ikke mere sammen. Jeg har blokeret dem på Facebook og på Instagram og alt det der. Så det er fuldstændig... Okay, måske så annoncerer jeg det på Instagram. Men YouTube er de blokeret på. De må ikke vende tilbage. Hvem ender din første stream? Men så er det også en vigtig første stream, ikke? Men ellers, 100% subscribe, 100%! De er færdige. Please, klik på den klokke! Please, også på klokken ind på Twitch, i øvrigt. Klik på alle klokkerne, ikke? Klik på hele klokkeværket. Så lige for at opsummere. Der vil komme en tagestyring, eller hvis vi er heldige, en top 7 video en gang om måneden. Der vil være mindre sådan lav kvalitets videoer som stream highlights, eller hvad for en drik vil du drikke? Hvad fanden tænker jeg på, da jeg lavede den lorte video? Og jeg vil ikke længere annoncere, at jeg er live på Twitch på YouTube for at undgå at spamme jer alle sammen. For at slutte af på en god note, jeg er med i den her video fra Flames on Run. I kender ikke, hvad for en karakter jeg er. Det må I finde ud af, når I klikker på videoen. Ja, det var så bare alt for mig. Ha' det godt, og så ses vi til den næste tagestyring. Forhåbentlig kommer den op her om et par uger her i august måned. Og så ses vi selvfølgelig næste gang.